Nu er det her endelig. Nicer Dicer Plus. Det revolutionerende køkkenredskab, som gør livet lettere i køkkenet. Nicer Dicer Plus er en tysk opfindelse. Et køkkenredskab af høj kvalitet, som virkelig kan klare mosten. Hvorfor kæmpe med skarpe knive, når du kan skære en kartoffel forskellige måder? Nicer Dicer Plus kan du hakke et helt løg på 1 sekund, uden at øjnene løber i vand. Skær tomater som en professionel kok og slut af med en lækker frugtsalat på mindre end 1 minut. Nicer Dicer Plus beholdere er gennemsigtige, så du nemt og hurtigt kan se, hvad der er i dem. Desuden er de pæne, så du kan servere direkte fra beholderen. Plus er så listigt udformet, at alle dele kan være i den samme beholder.